Så er det mig, Lukas, der spiller. Igen. Han er fucking svin. What the heck? Og vi er ikke... Altså, vi kan godt være homies, men vi er ikke brødre. Nej, homies. Homies. Vi misser katten. Nej! Nå, så ved jeg. Ja, og vi er skadet på. Og jeg tager meget gerne imod Steam. Og ved I, hvad vi også gør? Jeg tager ikke imod Skype. Nej. Vi kan ikke snakke med jer. Nej. Det findes jo lidt mærkeligt, at komme ind foran en PC. Hvad så? Har spillet noget gaming? Nej. Og det her, jeg bygger jer derovre. Pound. Hvor er du henne, Lukas? Jeg bliver plukket efter. Grav mig ned. Jeg vil grave mig ned. What the heck? Ja, you Sonia bitch. Ting. Hvis den ikke filmer nu, så skal jeg lige have repareret. Nej, Radureret. tatoveret. Radureret. Sitting on the nose. Check my nose. For your close. Check my nose. For your close. Vi skal høre nogen i baggrunden, så det er... You got me good. Nej. Man kan ikke ødelægge klik. Hvad kan man så ødelægge? Kan man slet ikke ødelægge noget? Just. Nej, okay. Jeg laver et indbrud. Jeg er i jeres kælder nu. Mas alle ved, man ikke går ind i kloakken. Jeg laver bare et andet indbrud. Sighting out! Fucking hackersvin! Dø. No. Nej, jeg får liv igen. Yeah! Jeg tror ikke, vi skal have så langt. Nej. Okay, hey, Skal vi sige, når vi dør, så slutter vi. Ja. Men Skal vi lige... det må I svare på. Kan I godt lide lange videoer eller korte videoer? Det svarer I selv. Og når jeg Simon vil, så bliver det kedelige videoer. Ikke sige. Jeg har fandme ikke sagt noget. Jeg har lavet... Men ved du, den der elsker is her? Det gør mig, Mads. Nej, kun mig. Det er mig, der elsker is. Nej, jeg elsker godt, det er så goals. Jeg elsker ispinde. Hey. Nej. Jo, du elsker ispinde. Det har man altid sagt. Jeg gider ikke i skole. Kan jeg godt det, når man var en skole lige startet. Man gider bare ikke i den. High school. Men man vil gerne, fordi man møder nogle samme kammerater. Nej. Okay, Mads, hvor mange gange du? Jeg skal lige Kung Fu Panda. Kung Fu Fighting. Kung Fu, der var ikke noget i den kiste. Mads, prøv at se her. De har sat hegn op her, ikke? Man kan lige sno sig igennem hegnet. Det er sgu dejligt. Du er dejlig. Prøv at ud over med din gamle mand. Ja tak. Nej tak. Bare tag. Du er dejlig for fræk i dag. En dejlig dreng på, hun ser så dejlig ud. Okay, nu er det lidt for sammen. Jeg må sige mig noget. Jeg elsker Obama. Nej, det gør jeg. Jeg hader Obama, nej. What the heck, bitch? Men det var det. Ja. Så bye YouTube. Bye bye. Og så husk at svare på alt det der.